house-show. Ja, ligger det ved dynerne og puderne og det der. Der ved min hjerte. Måske jeg skal bare lige hjælpe min veninde. Hun skal lige ræge hår. Ja. Ja, jeg skal lige hente noget. Så, hej. Så begynder vi igen. Det må I undskylde. Sådan. Jeg skal bare lige hente min plastikbold. Er I klar? Nu er det 3D. Okay. Vi ses.